altså, jeg er helt vildt glad. Og jeg synes, det er en kæmpe ære, og jeg synes, det er meget overraskende. Jeg har jo skrevet bøger i 20 år, ikke? Og jeg har jo ikke oplevet noget lignende. Den, der lever stille, var min 6. roman. Jeg tror, at noget af det, som virkelig ramte, det var den her med ikke at føle sig elsket af sine forældre. Og så det her med at springe ud som sig selv. Jeg mener, det er jo en homohistorie. Jeg springer ud som homo. Andre springer ud som alt muligt andet. Der er modstand mod den person, de er. Folk genkender det. Hvor længe sad du så her for at skrive Den, der lever stille? Altså, min mor døde i 2015, og bogen udkom i 18. Så jeg sad her faktisk, fra hun døde der om foråret, til december 2017. Jeg kunne ikke genkende min mor, som hun lå der på hospicestuen med de æggegule vægge. Hendes hud var trykket stramt tilbage over kinderne og den bare isse. Og munden var en flænge i ansigtet. Øjnene var store og sorte og stirrede tilbage på mig uden at blinke. Hun er død, tænkte jeg, mens rummet drejede, og lugten af hospitalsprit skar mig i næsen. Jeg nåede ikke frem i tid. Bag mig hørte jeg min faster Kirsten hænge sin frakke over en bøjle. Det er godt, at Christina er her, ikke Inge-Lise, sagde hun med sin rolige sygeplejerske stemme, der mindede mig om nystrøgne laner. Og til min overraskelse udstødte min mor en lyd. Et dybt ar, der kunne betyde hvad som helst. Der er det på spil i bogen, at min mor dør, og at jeg ikke føler mig elsket af hende, og jeg ikke kender hende, og jeg ved, at vi aldrig kommer til at lære hinanden at kende. Og jeg har så meget sorg og smerte i mig. Jeg tror faktisk ikke på noget tidspunkt i de 2 første år med den bog, at det rigtig fæs ind hos mig, hvor stor en succes den bog var. Altså en ting, det betyder, som jeg allerede kunne mærke med fortællelsen, det er, at jeg ikke er så ramt af meningsløshed, som jeg var. Jeg tænkte, hvorfor bruger jeg mit liv på det her? Jeg kunne tage en PhD. Jeg kunne gøre et eller andet med mit liv, som var lidt mere mene noget, gøre noget her. Ikke? I stedet for sad jeg der og skrev de der bøger, og ingen læste dem. Så det her er jo sådan, okay, der er nogen, der kommer til at læse det faktisk. Det føles meningsfuldt. Og jeg synes også, det der med faktisk at have skrevet om noget, som åbenbart var så vigtigt at få skrevet om, som så mange har kunne gøre, altså kunne bruge til noget og kunne genkende og har følt sig mindre alene af. Så tænker jeg, okay, så har jeg gjort en forskel så, ikke?